der er en overrepræsentation af børn og unge med indvandrerbaggrund i vores kriminalstatistikker. Der er bestemt udfordringer på integrationsområdet. Den danske integration har på flere planer slået fejl. I Danmark er kriminaliteten blandt indvandrere og efterkommere nemlig ifølge Danmarks Statistik steget med 131% de sidste 2 år alene. Vi må derfor søge ud over nationale grænser for at se, hvordan vi kan forbedre den danske integration. Vi tog derfor til Toronto i Canada, det multikulturelle samfund over dem alle, for at se, hvordan deres integration fungerer, og om vi kan lære noget af den canadiske integrationspolitik. Canada optager nemlig årligt mere end 250.000 immigranter fra nær og fjern, og mere end hver 5. borger er en immigrant. I 1988 vedtog den canadiske regering under Pierre Trudeau en lov, der satte multikulturalisme øverst på den politiske dagsorden, og siden da har det været Canadas varemærke. Dog mener forsker, kommentator og ekspert i canadisk integrationspolitik Michael Bøs, at man har misforstået betydningen af begrebet multikulturalisme, da ordet nemlig kan forstås på 2 forskellige måder, henholdsvis multikulturalisme og interkulturalisme. Multikulturalisme skal forstås som en række af etniciteter, der lever side om side og har rettigheder, der omhandler bevarelse af deres kultur. Interkulturalisme derimod er samme princip, bortset fra at minoriteterne her har pligt til at indordne sig et fælles værdisæt og fælles normer, nemlig her den canadiske kultur. I det interkulturelle samfund sker en pluralistisk integration, som betyder, at det er tilladt at udøve sin egen kultur og normer i det private rum, men det er påkrævet, at man indordner sig nogle fælles værdier og normer i det offentlige rum, såsom retsvæsenet samt uskrevne regler om høflighed. Det er denne model, som Bøs foretrækker, da han mener, at den multikulturelle model er en utopisk idé, som ikke kan realiseres. Michael Bøs mener altså, at det canadiske samfund er interkulturelt, ikke multikulturelt. Men fungerer det canadiske samfund interkulturelt i praksis, eller er det kun i teorien? Har de forskellige minoriteter, der bor i Canada, et fælles værdisæt, altså en fælles canadisk identitet? Vi har snakket med canadisk universitetsstuderende Hailey King, der mener, at Toronto er en af de bedst fungerende multikulturelle byer i verden. You can even just walk down the street one way or walk down the street the other way, and you may have Chinatown, Koreatown, you have Little Italy, Little Portugal. If you're from any country in the world and you come to Canada, I feel like there's a little piece of home for you, especially in Toronto. So I think that having those cultural enclaves in the society really fosters individuals to be able to work in Canada, but to also retain some of their own cultural identity well over here. Som Hailey King her fortæller, er der plads til alle i det canadiske multikulturelle samfund. Dog mener hun, at den canadiske integrationspolitik stadig har en række mangler. No country is perfect, right? So I think Canada does need to work to better integrate Indigenous communities into the Canadian system. Problemet med integrationen af de indfødte i Canada blev klart for os, da vi snakkede med kunstner og indfødt Paul Schilling, samt hans kone, der fortalte os om First Nations problemer i det canadiske samfund. Blandt andet bliver den oprindelige befolkning stadig undertrykt og er ikke statsligt integreret i samfundet. De betaler ikke skat og har ikke adgang til de statslige ydelser. Der er også problemer med integrationen af immigranter. Hver 3. immigrant lever i fattigdom og tjener mindstelønnen på $8 i timen. Det vil sige, hvad der svarer til lige under 44 kroner i timen. Som bekendt er der i Toronto en række kvarterer bestemt ud fra etnicitet. Men lever disse grupper sammen i et canadisk interkulturelt samfund, eller kan de ikke finde fælles holdepunkter? Lever de segregeret, eller efter den pluralistiske integrationsprincipper? Vi har spurgt en beboer i Chinatown ind til udfordringerne i et multikulturelt samfund, og om hvorvidt der er en fælles canadisk identitet. Yeah, just get used to it. As we are in Chinatown. Yeah. So do you feel like more Chinese or more Canadian? Like, what would you consider yourself? Like your identity, or what you would say? My identity, Chinese. Chinese, yeah. So do you think there is like a Canadian identity, or do people just more live like their? Their own, I think so. Yeah. Kvinden fra Chinatown mener altså, at den canadiske identitet er svag. Hun betragter sig selv kinesisk, ikke kanadisk, og hun understreger sproget som en udfordring i det multikulturelle samfund.
Ifølge hendes beretninger fungerer det kanadiske samfund altså ikke interkulturelt i praksis, da de ikke har en fælles kanadisk identitet. Men hvad kan den kanadiske regering gøre for at skabe en stærkere kanadisk identitet og bedre integrere immigranter samt de kanadiske indfødte i samfundet? Hailey King har bud på, hvad regeringen allerede gør, og hvad den kan gøre bedre. Canada does have a lot of services available to new immigrants coming into the country, such as learning English. English is really important. However, we definitely do want them to be able to keep their own culture and their own language, because that's a part of who they are. So there's ESL classes always available. Multicultural festivals happen literally every single weekend in the summer in Canada, and it's a fantastic opportunity for you to learn about the culture. But knowing about events that are happening is really important. At the UN, we had Canadian and Indigenous people come to Geneva to talk about their issues. So knowing about these different avenues for them to discuss is something that the Canadian government could provide to Indigenous populations to ensure that their voices are heard both internationally and locally. Ifølge King har det kanadiske samfund altså ydelser, der forbedrer integrationen af immigranter, men hun mener, at regeringen bør vide mere om, hvad der foregår og hvilke problemer der hersker i samfundet, f.eks. hos de indfødte i Canada. Efter vores feltarbejde i Toronto kan vi altså konkludere, at det kanadiske samfund måske ikke fungerer helt så interkulturelt og godt, som ekspert Michael Bøs påstår, eftersom det er svært at finde en fælles kanadisk identitet blandt de så forskellige mennesker, der bor i Canada. Dog har staten en række ydelser for immigranter, som medvirker bedre integration, og det kan ses i statistikkerne, som ser lysere ud end i Danmark. Så bør vi lade os inspirere og indføre en mere multikulturel eller interkulturel influeret integrationspolitik, eller er den danske identitet for dybt fæstet i os danskere?